På trods af et elendigt sommervejr er bådelejeren ved Odense Å en glad mand. Hvis vi har haft fem mere end de fem, vi har, så har de stort set været ude alle sammen. Det var sgu godt, du kunne komme, Bjarne. En cykelrytter fra Herning, et cykelløb i Frankrig og en tv-reklame har skabt stemning ved Odense Å, og mod forventning ser sæsonen ud til at blive rigtig god. De er jo gule, jo. Og folk snakker jo ikke om gule i øjeblikket. Og der kommer mange sjove bemærkninger omkring Bjarne Riis her i øjeblikket. Hvem kommer med dem? Det gør folk, der går op på land og ser, at de sveger dem, der jogger derude, og så bliver der råbt nu om, kom så Bjarne, og nu fører du alt det der. Det er jo sjovt jo. Men det er de fynske cykelhandlere, der for alvor har taget førertrøjen på. Hvad med den gule trøje? Hvor er den henne? Den er udsolgt. Pussy nok. Cykler, udstyr og ikke mindst Tour de France påklædning bliver på trods af tårnhøje priser revet væk fra de fynske cykelforretninger. Og det er simpelthen Bjarne Riis' skyld. Det er udelukkende Bjarne Riis, det må man sige, ja. Men flere hundrede fynboere vil ikke nøjes med de fynske cykelstier. Her kl. 18 forlod 8 propfyldte busser Odense med kurs mod Champs-Élysées i Paris. Det er oplevelsen, tror jeg. Helt klart. Det er jo en oplevelse at stå ned på Champs-Élysées og se hele feltet komme ind. Så det er det, vi tager ned efter. Og det er Bjarne! Bjarne! Vi skal hjælpe ørnen de sidste par meter over målstregen, jo. Men jeg regner ikke med, at der er nok i forvejen til at klare det? Jo, men vi skal også derned og se, jo. Det er den største idrætsbegivenhed i Danmark i 100 år, så nu må vi afsted. Det er fordi, Riis er bare en helt, og jeg synes, det er helt vildt. Og jeg ser aldrig Tour de France normalt, men i år, der har jeg set deltiden, fordi Riis er en helt. Jeg snakker ikke om andre. Jeg var vildt glad, fordi jeg kunne få fri fra arbejde. Jamen, det er så fedt. Busserne er fremme i Paris kl. 8 i morgen tidlig, og mandag morgen er det fynske felt så tilbage i Odense.